Goddag. Jeg har i nat ligget søvnløs. Det har været blodmåne. Fuldmåne næsten. Og jeg har fået en masse inspirationer i nat, som jeg godt vil dele med jer, hvis I kan bruge det til noget. Jeg starter med den her planche, som jeg lige har skitseret. Jesu grav, som man har fundet nede i nærheden af Jerusalem, men som er dækket til igen. Det ved Lars en masse om, ham kan I spørge nærmere om det. Den var, inden det blev dækket til, der var den flankeret med sådan et omvendt vi her, et blødt tag og en ophøjet cirkel her i midten. I nat har jeg fået nogle tanker omkring det. I det, at hvis vi nu ser planken her som et hus, så er de to søjler, det feminine og det maskuline. Og bunden her, det er det jordiske, det materielle plan. Når det feminine og det maskuline bliver ophøjet og et, som det er her i huset, tag, så opstår Shem, lyden, den hellige lyd, Helligånden. Et rum, hvor Helligånden kan udfolde sig. Og det symboliserer den her prik. For alle os alle sammen, der gælder de her principper. Det jordiske plan, vi kan blive her. Men det er klart, at hvis vi ikke får tag på vores hus, og det er der omkring midten af 40'erne, vi begynder at have et udbredt behov for at få tag på vores åndelige hus, kan man sige. Og også at hæve os op på visdommens plan, op på det plan, hvor vi kan virke med det, vi er her for her på jorden. Hvis man har afskåret sig selv på den overbygning der, så kan man godt føle sig lidt tom. Jeg har for eksempel har jeg tænkt på vores Institut for Energi og Bevidsthed, GILA Leje. Og jeg har tænkt at se, vi har også gennemgået nogle store ændringer. Blandt andet har vi fået en webside og vores instituts side, som ellers var meget sådan samlingspunkt for mysterieskolen, som vi har haft, den er blevet omdannet til en webshop. Og det har været lidt hårdt for mig, at jeg tænkte, hvad er nu det for et skridt, vi har taget? Og der kan jeg simpelthen se, at webshoppen, det er simpelthen det jordiske plan hernede. Og det er noget med at overleve, og det er noget med at kunne udbrede sine ting og materialisere dem, og sådan at man kan dele ting, ligesom jeg gør lige nu. Man kan sige, at det spejler sig op i noget åndeligt her, hvor vi deler tingene. Der er ikke nogen, der kan eje noget. Det er noget, man giver ud. Det er noget, der er. Og herop der har vi så Cosmoporta, som er vores filmside, hvor vi giver ting. Og det er blandt andet derfor, jeg har besluttet mig for, at nu må jeg heller også lave nogle film, fordi at jeg vil give nogle af de ting ud, som jeg har, og så kan de af jer, der er interesseret i det, jo så få lejlighed til at dele det med mig. En ting til, som er sket her i nat, det er, at jeg så fandt ud af, at det feminine og det maskuline, hvis det skal forbindes, så er det her. Hvis jeg nu kan gøre det nogenlunde lige her på siden. Så får vi et H. Når den ene søjle og den anden søjle forbindes med en i midten, så bliver der et H ud af det. Jeg kan gå lidt tættere på, så I kan se det ordentligt. Det bliver altså et H her ud af det. Og hvad sker der så? H, det er vinden. Det er ruach. Det er når vi så laver det til et A, så rummer
ad, både hoved og ad. Det vil sige, at det bliver et a, altså et h, som så bliver forbundet med en bue herop. Så har vi et h, eller et a, eller et indeholdende et h. Samtidig med, så er der et magnetfelt mellem det feminine, det positive, plus og minus, som pludselig bliver forbundet herop. Og det er derfor, at den her åndelige tilstand kan komme i stand. Rent videnskabeligt kan man få en lille bitte kugle, eller en meget lille genstand, til at løfte sig og levitere, hvis man finder de rigtige bølger, stødbølger, lydbølger, som så gør, at noget, der er ganske materielt, kan løfte sig og svæve. Der er rigtig mange aspekter af det her. Nu fik I bare lige lidt omkring det. Ha er altså den ophøjede lyd. Leluja. Alle vokaler er indeholdt i halleluja. Halleluja. Bortset fra ø og æ på dansk. Nu ser vi bort fra de danske lyde, men ellers er alle vokalerne indeholdt i halleluja. Og ha, altså den hellige lyd, som forbinder os med den, vi er. Den, vi er ment at være. Den form, vi er kommet her for at udfolde os i. Leluja er simpelthen en cirkel af vokaler, som befinder sig hernede på det materielle plan, fordi alt er skabt af frekvens. Og frekvenser bliver udtrykt ved vokaler, som også kaldes selvlyde. Lyde, der klinger af sig selv. Og disse lyde, de har hver en, kan man sige, en frekvens. Og i samspil er de med til at materialisere alt det, som er. Og alt det, som vi mennesker kan udtrykke og opfange, som er. Det vil sige, halleluja er alt det jordiske, som befinder sig her. Og når vi så får ham med, så bliver det ophøjet. Skal jeg lige prøve at synge lidt for jer. En anden inspiration, som kom i nat, var, at alt det, der sker i verden nu, alle de ubalancer, der er, både med vores natur, vores verden og med
Mellemøsten, Syrien, som vi er tæt inde på livet nu på grund af flygtningssituationen. At løsningen, den findes i, at vi indser, at når et af, nu taler jeg for de kristne, de 10 bud siger, at du må kun have én Gud. De siger det også i islam. Og jøderne har det for så vidt også. Så menes det faktisk, at der kun er én Gud. Og at vi skal have en fælles Gud. Alle sammen. Det gør mig rigtig, rigtig glad at sande den dybere mening af det. Fordi at i stedet for at bekæmpe hinanden med bibler og koraner og testamenter i hånden, så er det glade budskab, at vi faktisk skal ophøje os selv sammen. Sammen i det samme rum. Og min vision er, eller den jeg har fået, er, at vi skal skabe et rum, hvor det kan ske. Og jeg kunne forestille mig, at det rigtige sted at gøre det i første omgang er i Danmark. Et rum, hvor de bedste ting fra alle de her tre hovedreligioner, som er beslægtede, tre stråler af det samme lys, de bedste ting herfra skal samles, men der skal ikke prædikes, der skal synges i det rum. Fordi lyden er det, der binder os sammen. Lyden er det, der går igen i alle religioner. Og sangen forbinder lyden med mennesket. Skabelsen med mennesket. Fordi vi bruger vores åndedræt, når vi synger. Vi beåndes. Og derved ophøjes vi. Nogle af de ting, som kunne medtages i sådan et rum, det var, at man vasker sig, før man går ind i rummet. Der må ikke være nogen form for illustrationer derinde. Det skal være et rent rum. Der må være mønstre, men ikke tegninger eller illustrationer af Gud. Og det kvindelige og det mandlige, feminine, maskuline, skal være til stede på den måde, at begge køn skal respekteres. Der kan være tider på dagen, hvor kønnene er adskilte, og der kan være tider på dagen, hvor alle er blandet sammen. Så de, der har behov for det ene eller det andet, kan komme, når de vil. Jeg forestiller mig, at lydrummene eller disse ophøjningsrum, disse hellige rum, vil have tider også, hvor der vil være stilhed, og der vil være tider, hvor man kan synge. Der vil blive sunget med folk, for folk, men det er en sang på vokaler eller på kendte bønner, som ikke prædiker eller tilsidesætter nogle andre religioner. Det var det, jeg havde på hjertet for nu. Tak.